første uge i april i dag, der er det den 6. april, og bifamilierne kan godt, de kan sagtens spise sådan et kilo foder i løbet af en uge, så vi skal holde øje med, om de har foder nok. Og det gør vi hos os på den måde, at vi har sådan en ombygget kuffertvægt, som ser sådan her ud, og en snor. Den ser sådan lidt hærget ud, og det er den også. Vi har haft den i 10 år, men det er en rigtig god snor. Og så har vi bistadet. Og så er vi to, der hygger med det her til morgen. Så jeg løfter bistadet her. Nu skal jeg komme tættere på, Jeppe. Så kan du se displayet. Vejer 19,1 eller andet, 3-4 stykker. Ja. Og så sætter jeg dem med igen. Og det, der er det smart med den her måde at gøre det på, det er, at vi ved, hvad udstyret vejer. Det her udstyr, alt det udstyr, der er her, det vejer 7,34 kilo. Så hvis vi trækker det fra, så kan vi se, at der er en 11-12 kilo foder, bier og yngel derinde. Og det er en rigtig fin vægt. Vi gør også det her i oktober måned, når vi er færdige med at fodre bierne ind til vinteren. Og der går vi efter, at sådan en bistad her skal veje 28 kilo. Så hvis vi siger 28 kilo i oktober, og nu vejer det sådan 19,3, så har det måske tabt sig 9 kilo, det her bistad. Så lige præcis med det her bistad, så kan vi slappe af. Fordi lige om lidt, så kommer der masser af nektar fra bilen, og der kommer masser af nektar fra mælkebøtterne, og hvad der ellers kommer. Ja, og så tager vi ellers bare runden. Det tager ikke så lang tid. Vi kan godt veje de fleste bistader i løbet af en times tid eller to. Og så har vi den gode mavefornemmelse. 1,3 kilo. Ja. Stad nummer 7. Stad nummer 7, ja. Jamen, så tager vi bare runden. Ja. Så nu har vi været afsted, Jeppe, og hvor mange bifamilier er det, vi skal have fodret nu her? Så vidt jeg husker, var det omkring 9. Ja, 9. Så vi har 9 forholdsvis vores småfamilier. De skal lige have lidt foder. Og vi har sådan en inverteret foder, der er 15 kilo, som vi skærer op. Og jeg har stået med mange forskellige redskaber. Den her lille urtekniv, det er faktisk den, jeg har oplevet, der er den bedste til at skære det her op. Og nu får vi lige det hele med. Så vi laver sådan nogle flade madpakker. Man kan jo også købe dem færdige med 2,5 kilo i. Så har vi sådan en flad skive der. Og sådan en 4 liter frysepose. Og så putter vi den i. Så åbner vi lige op for sukkeret. Vi har lunet den her dej, så den faktisk er 25 grader. Sådan at bierne ikke får en kold madpakke ovenpå yngellejet. Men at vi lige sådan er tempereret. Og så giver vi lige en lille røghilsen her, så vi ikke får bierne op. Jeppe, hvis du prøver at filme derovre, så kan vi se, at det skifter noget. Det er meget overskyet nu. Der er nok sne på vejen. Og nu ved vi, at i alle vores tre bigårde, der har bifamilierne nok foder. Det er bare rigtig dejligt at vide. Og så det næste, det er at gå og holde øje med de her madpakker. Når de er ved at forsvinde, så skal vi have lagt en ny madpakke.